Struer Sejlklub har været en del af Struer Havn og Limfjorden i snart 100 år. I dag har vi 274 medlemmer, men vores ungdomsafdeling er blevet mindre. Fra omkring 25 unge er vi nu nede på bare 9. I dag deler de unge faciliteter med resten af klubben. Og det gør det svært at skabe følelsen af vores sted. De unge arbejder med joller og udstyr, snak og grin. Ungdommen efterspørger et sted med ansvar, ejerskab og plads til fællesskab. Derfor søger vi støtte til at skabe Sejlerskolen. Et mødested til undervisning, fællesskab og praktisk arbejde. En investering i unge mennesker, en investering i fremtidens sejlklub. Væk fra skærme og tv.